Så er vi der. Her er en opskrift på, hvordan du opretter et favicon i en WordPress. Så først så åbner du din WordPress dashboard, altså i venstre side. Sidebar. Hvad er en sidebar? Hvad er en dashboard? Hvad er udseende? Yes. Det er netop sådan noget, man kan komme til at tænke over, når man sidder der og læser en opskrift. Derfor viser jeg det. Så se her. Du går simpelthen over i din computer backend. Så går du ned og finder det, der hedder udseende, tilpas, customize. Så har du åbnet det, så trykker du på din websted identitet, kører du ned i bunden, så skifter du dit billede, boom, ud med et eller andet spændende, som du allerede har valgt. Ja. Og så trykker du på vælg. Boom, så er det skiftet. Done, det var det hele. Ekstra tip, husk at husk at udfylde din alttekst, fordi det gør din synlighed bedre, altså din søgeoptimering. Okay, tak, det var alt. Hej.